Jeg hedder Debbie. Jeg går på Idrætsefterskolen Uby. Jeg har valgt den her efterskole, fordi jeg godt kan lide idræt. Jeg er gået til springgymnastik i 13 år. Men jeg havde det meget svært i starten, fordi jeg var mors og fars pige derhjemme, og jeg var ikke den, der var til fester, og jeg ville ikke sådan ud på efterskole. Jeg ville bare være derhjemme og hygge med min mor og far. De kommer hver weekend, når jeg kommer hjem til dem og siger, nu har du forandret dig, og du ser så glad ud nu, og det er dejligt at få at vide nu. Så i starten, de første dage, jeg sagde ikke så meget, fordi jeg var sådan generet over, hvad folk de tænkte om mig. Jeg har det rigtig dejligt, og jeg har slet ikke fortrudt, at jeg er kommet her. Jeg har også virkelig forandret mig. Jeg er mere åben nu og meget mere glad, og jeg synes, det er så fantastisk at være her. Der er jo altid liv. Nok er dørene lukket, men de bliver tit åbnet, og folk kommer ind til en, og det kan være med noget lektiehjælp, og det kan være med noget hygge, høre noget musik eller sidde fælles oppe. Uby Efterskole, det er virkelig et super sted, og lærerne, man får virkelig et personligt forhold til dem, og også ud over ens kontaktlærer. Altså det er så dejligt, og de går og driller en, og så hvis man er nede med humøret, eller bare man er glad, altså de kommer altid lige og puffer til en, og bare gør ens dag rigtig god. Idrætsefterskolen Uby, sådan cirka perfekt.